Vidste du, hvor farlig energidrik kan være? Netop her, for ikke så lang tid siden, døde en 16-årig dreng af at drikke for meget energidrik på én gang. En kaffe latte, en sodavand med koffein og en energidrik havde han drukket. Det er umiddelbart ikke farlige mængder, men han har drukket det 2 timer før sin død. Dette er blot et eksempel af mange, hvor unge oplever dårlige effekter af koffeinindholdige drikkevarer. Er du en, der drikker meget energidrik og ikke gider at ende op som Davis, kan du følge en af vores gode råd. Et sundt og mere sikkert alternativ til energidrik er kaffe. Kaffe indeholder både mindre koffein og er sundere end energidrik. Energidrik indeholder mange smagstoffer og konserveringsmidler, som er skadelige for kroppen, især for unge. Derfor er kaffe et godt alternativ, da det er både naturligt og svært at indtage i større mængder. Ellers kan man også holde helt op med at drikke koffeinindholdige drikkevarer. Koffein er i det hele taget ikke særlig godt for unge under 18, og det kan forsage søvnmangel og ustabil hjerteslag for ikke at færdigudvikle kroppe.